I dag skal vi lære lidt omkring multimodale tekster, og vi kan derfor prøve at starte med at dele ordet op i to. Ordet multi kan man oversætte med mange eller flere, og en modal det er en forkortelse for en modalitet, som man kan overføre til måder. Multimodal betyder altså flere måder. Og hvad mener jeg så med flere måder? Jo, når vi mennesker vil kommunikere, så bruger vi nogle forskellige processer. Vi kan for eksempel læse i et blad, eller i en avis, eller i en bog. Og vi kan skrive, det vil sige, at vi kan bruge ord. Vi kan lytte til musik, eller til nogen, der snakker. Og så kan vi se, for eksempel på billeder, eller videoer, liveoptagelser og sådan noget. Disse processer kan man kalde for måder eller modaliteter. Og når man bruger mere end én modalitet på én gang, for eksempel billeder og ord, og derfor bruger processerne på flere måder, så har man skabt en multimodal tekst. Et eksempel på en multimodal tekst kan altså være en billedbog, hvor man kombinerer billeder og ord. Det kan være en musikvideo, hvor man kombinerer musik og video. Det kan være en avisartikel, hvor man kombinerer ord og billede. Og det kan være sådan noget som en Snapchat, hvor man også kombinerer ord og billeder. En tekst er altså multimodal, når den bruger mere end én måde til at kommunikere på. Når vi taler om multimodale tekster, så er der 3 begreber, man skal kende til. Og de 3 begreber hedder affordans, redundans og funktionel specialisering. Affordans betyder nemlig bare, at de forskellige modaliteter har forskellige styrker. Det vil sige, at skriftmediet for eksempel er godt til at præsentere tidslige forløb og forklaringer, hvorimod at billedet er bedst til at vise rumlige forhold. Det er også vigtigt at huske på, at de enkelte modaliteter har deres begrænsninger. Billedet kan for eksempel ikke give et tidsligt forløb på samme måde som skriftmediet kan. Og skriftmediet kan ikke vise rumlige forhold på samme måde som billedet kan. Og vi er derved nået til det andet begreb, redundans. Redundans betyder at udtrykke noget, det vil sige det samme, på forskellige måder. For eksempel kan en statistik godt sige det samme som teksten i en avisartikel. De udtrykker det blot på 2 forskellige måder. Nu er vi så nået til begrebet funktionel specialisering. Funktionel specialisering er nemlig slet ikke så kompliceret, som det lyder. Det betyder egentlig bare, at modaliteterne har forskellige opgaver, og at opgaverne har forskellige funktioner i kommunikationen. Lad os tage denne avisartikel som et eksempel. Her har vi både skriftmediet og billedmediet. Og de 2 modaliteter de kombinerer hinanden på en sådan måde, at læseren får flere sanseindtryk, og det er med til at fremme kommunikationen. Tænker vi tilbage på det begreb, der hedder affordans, så har billedet den fordel, at den kan vise de rumlige forhold, hvorimod skriften er bedre til at præsentere tidslige forløb og forklaringer. Funktionel specialisering er altså bare, at man bruger de enkelte modaliteters fordele til at fremme en kommunikationssituation. Og så er det vist også på tide at få opsummeret. De multimodale tekster de består altså af flere modaliteter, for eksempel lyd, skrift og billede. Og så var der de 3 begreber, affordans, redundans og funktionel specialisering. Og de beskriver modaliteternes bidrag til teksten, forstået på den måde, at de spiller sammen i kommunikationssituationen, hvilket fremmer det budskab, som den multimodale tekst gerne vil have frem.